udviklingsvejen. Ja. Det jeg hørte, det er meget sådan, altså beskrivelsen af konstateringen af den gradvise vej, ikke? Jo. Altså, man taler om kvantespring. Jo. Det er umuligt gjort for Martinus' kosmologi-videnskab. Ja, så skal man jo til at definere, hvad kvantespring er, hvad kvantespring ikke er. Men jeg vil jo nok tro, at de største, hvis nu man med god vilje vil lede efter, hvad man kunne kalde for kvantespring, ikke sandt? Så vil det selvfølgelig være at få et kosmisk glimt, at få en kosmisk oplevelse. Det må man jo sige, at på et niveau, så er det jo et kvantespring, at man får lov at få sådan en oplevelse. Men Martinus taler om, at store kunstnere, videnskabsmænd og opfindere kan have nogle enormt inspirerede øjeblikke, hvor de kommer til nogle store erkendelser. Men det er alligevel ikke helt et kosmisk glimt. Og kosmisk glimt er også baseret på, at man har en vis udviklet intuition. Og den intuition, den er først ved at komme, når man både har udviklet en human følelse, og man har udviklet en god intelligens. Som Martinus siger, intuition kommer af harmonisk forhold mellem intelligens og følelser. Og der er sådan relativt højt udviklet af begge dele. Men så for ligesom at sige, at kvantespringet ikke er så stort, så vil jeg godt referere til lidt, jeg har læst i en bog af Richard Maurice Bucke. Nej, Bock hedder han. Bock skal det vist udtales. B-U-C-K-E, Bock. Det var en britisk-kanadisk læge, som engang i slutningen af 1800-tallet selv fik en kosmisk oplevelse. Og der skrev han en bog, der hedder Cosmic Consciousness. Så den kan vist stadigvæk købes, I kan også google på den, bare Cosmic Consciousness. Og han var jo så lidt videnskabeligt indstillet, og så begyndte han at undersøge, om der var andre tilfælde af en sådan oplevelse, som han havde haft i verdenslitteraturen og i hans omgangskreds. Og så kom han så med 20 tilfælde, han mente, det her, det er kosmisk bevidsthed, og 20 lidt mere usikre. Og netop fordi han var så systematisk, så stillede han så en lang række kriterier op for, hvornår, om man så må sige, en åndelig oplevelse kunne kaldes for et kosmiske bevidsthed, og der bruger Martinus så ordet kosmisk glimt. Men han siger, bare det, at et menneske får et kosmisk glimt i et liv, er nok til at præge dem resten af livet. Har man én gang med egne sanser oplevet, jeg er evig og udødelig. Det kan ikke gøres om. Det ved man bare med sikkerhed. Altså. Så der siger han også, at sådan noget som dødsfrygt og angst og sådan noget, det er forsvundet som dug for solen. Man har med egne sanser oplevet, at der findes en højeste kærlig magt. Der er ikke noget at være bange for, så så derfor kan man jo godt sige, at man har på en måde fået en ny bevidsthed, et nyt kvantespring. Men det, jeg vil frem til, det er så, at ham der, Richard Maurice Bock, han havde så fundet ud af, at alle de mennesker, som fik kosmiske glimt, de levede meget i harmoni med naturen, de levede i pagt med naturen. Han kom på, at de havde alle sammen et godt gudsforhold. De var meget fortrolige med Gud, ikke sandt? Og han havde så en lang række andre kriterier. Men jeg kan lige sige, at det første, han beskriver ved sådan et kosmisk glimt, det er en ildoplevelse. Altså en lysoplevelse, en ildoplevelse. Men han forklarede altså, at det var en subjektiv ild. Først, han fik sit eget kosmiske glimt, en gang han havde været til et selskab, hvor de læste digte af Walt Whitman. Og han mente sig selv senere, at Walt Whitman, han har haft kosmiske oplevelser. Det kunne man se på hans digte. Og de har læst op, og han var så ophøjet og glad og lykkelig, da han kørte bort i den der hestedrosje. Og så tænkte han, hov, byen brænder, hestedrosjen brænder. Men så opdagede han altså, at det var en subjektiv ild, ikke? Og Martinus har faktisk ligefrem også i en af sine småbøger skrevet om, ja, altså da Gud talte til Moses, og Moses så tørnebusken brænde, så gør Martinus også gældende, at det var bare noget, Moses så. Havde man kontrolleret tørnebusken, ville man se, at den ikke var brændt. Og det er også noget med ild, der falder ned over hovedet på Saulus eller Paulus, da han er på vej fra Damaskus til Jerusalem, og ildtunger, der falder over disciplene ved den sidste nadver osv. Så det er Martinus altså også meget inde på. Og personligt har Martinus beskrevet sin indvielse, da han fik kosmisk bevidsthed, ved at tale om den hvide ilddåb og den gyldne ilddåb. Så det er jo ligesom et første træk ved det her kvantespring, at man får en ildoplevelse. Og så siger man, at ham der England brugte et udtryk, som hedder moral elevation. Man får et moralsk løft, altså man får en umådelig følelse af lykke og glæde og salighed og tilfredshed, og man føler, at man hviler i guddommens favntag, altså et mål følelsesmæssigt løft. Og så som det tredje havde han altså, at man også kunne få
oplysninger, man kunne få noget at vide, som han selv mente, det ville have taget ham overvist at studere sig til. Og han fik faktisk en viden, som han ikke engang ville kunne have studeret sig til. Så det vil altså sige, at det var en stærk følelsesmæssig oplevelse, men det var altså også en intellektuel oplysning. Og det er Martinus altså også meget inde på, at med intuition kan man opleve livsloven og livsfaciterne, og altså man kan få viden igennem intuition. Og Martinus brugte selv den vending, at hans intuition var så udviklet, at han havde direkte adgang til videns oceanet. Og Martinus er sådan set meget beskeden ydmyg og siger, jamen jeg har ikke opfundet det her verdensbillede, jeg har ikke opfundet livsloven og de evige kosmiske principper, de har altid været der, men jeg har haft en sanseevne, som har gjort, at jeg kunne opleve det, og Gud har så kunne bruge ham som redskab for at skrive analyserne, og der er det så, at disse intuitive oplevelser har han prøvet at gøre tilgængelig for almindelig jordmenneskelig intelligens. Og det er det, han kalder kosmiske analyser. Det, han selv kunne sanse med intuition, prøver han på at gøre tilgængeligt for almindelig intelligens. Og det, synes jeg, er lykkedes ham langt hen ad vejen. Men man kan ikke forstå Martinus med nøgen intelligens. Og netop hvis man går til universitetsfolk, som er meget i intelligensovervægt, de kan slet ikke tage Martinus til sig. Fordi der er visse elementer i kosmologien, det kan kun forstås med intuition. Og det er specielt det her med, at livet er evigt, og livet er uendeligt, så det kan man ikke rigtig gribe med intelligensen. Man kan ikke måle det, man kan ikke lægge op til vægten og måle det. Nå, men så var også, jeg tror, en fjerde ting der, det var også udødelighedsoplevelsen. Evighedsoplevelsen, altså man oplever altså, at man er ikke bare den fysiske krop. Altså man er evig eller udødelig. Og så tror jeg også, at han kommer ind på, at man får altså en guds oplevelse. Man får en oplevelse af, at det man før troede var ondt, i virkeligheden er udtryk for kærlighed. At smerten og lidelsen er kærlighed i forklædning. Og der var sådan lidt andre ting. Martinus er inde på, altså, at man kan få viden i sådan nogle kosmiske glimt. Også lidt efter ens interesse. Nu er jeg selv kemiker og biolog, så når jeg skal have mit kosmiske glimt, så er jeg bestilt at få lidt at vide om, hvordan det er nede i molekylernes verden. Det skulle ikke være umuligt i et kosmisk glimt at få lov at opleve det. Jeg har også hørt om mange mennesker, som rent faktisk har haft kosmiske oplevelser, som har oplevet, at de set jordkloden. At de oplevede, at jordkloden var levende. Ikke? Det er også en kosmisk oplevelse. Men altså, i det helt ekstreme der, så netop når det hedder kosmisk bevidsthed, så oplever man, at hele verdensalt er levende, at hele kosmos er levende. Jeg snakkede også med en dame, som for nogen så ud til at være lidt småforvirret. Hun har haft en åndelig oplevelse, og for mig var det interessant. Hun fortalte, at hun havde oplevet hele den biologiske udvikling. Hun oplevede, hvordan det hele startede med en urcelle. Og så ligesom sådan en kavalkade så hun, hvordan primitive livsformer havde udviklet sig frem og frem til os, og så frem til nogle højere stadier. Ikke? Det vil jeg altså også sådan selv faktisk tolke som en kosmisk oplevelse. Der kan man altså få en viden, som man ikke kunne studere sig til, men som man kan få ved egne sanser. Og det vil jeg vel sige, det er vel sådan det nærmeste, man kan komme til et kosmisk kvantespring. Men når jeg nu tog helt en anden historie med, så er det fordi, at man får alligevel ikke den oplevelse. Man kan sige, man får lov til at få en oplevelse af Gud, ikke? Men den oplevelse får man ikke lov til at få af Gud, før man alligevel har et godt forhold til Gud i form af gode naturoplevelser. Martinus siger jo, at man skal ikke tro på folk, som siger, jeg har et godt gudsforhold med et dårligt forhold til andre mennesker. Fordi Gud er også alle. Gud er alle levende væsener. Man skal ikke tro på folk, der siger, at jeg har et godt forhold til andre mennesker med dårligt forhold til Gud, fordi altså, det er den samme organiske enhed. Så på den måde ikke. Og så er det jo så, Martinus forklarer, at så kan man måske næste liv også få et kosmisk glimt, som får stor betydning for det liv. Men så kan der godt komme et liv, hvor man måske får to kosmiske glimt, eller 3, 4, 5 kosmiske glimt i inkarnation. Og så er det så, man kan sige, så bliver det altså også lidt af et kvantespring, den dag man har permanent kosmisk bevidsthed. Jeg vil godt kommentere det lidt, ja. Om det der med harmoni. Ja. Mellem intelligens og følelser og harmonien omkring det liv, man lever. Altså, man siger det der, ja. White livelihood. Ja. Men der er jo rent faktisk individer på den her klode, som har levet af helvede til, for at sige det mildt, ikke? Altså med sig selv og deres omverden. Og igennem angeren og oplever, kan man sige, den totale befrielse. Ja. Og får kosmisk glæde. Ja. Ja, altså, jeg tror nogle gange, at det, hvad skal man næsten sige, kan være et guddommeligt svar på en meget intens bøn. Altså det er så intenst et råb om hjælp eller bøn, så det faktisk kan udløse en guddommelig bønhørelse i form af sådan en oplevelse. Jeg skal også lige omtale, at man kan næsten godt sige, at man på endnu tidligere udviklingstrin kan få sådan en guddommelig oplevelse. Det er noget, Martinus han kalder for den
guddommelige suggestion, den guddommelige suggestion, det vil sige altså på mere fundamentale udviklingstrin, kan man have så stærk en religiøs tro, at man tror på Jesus, og man tror på Gud, man tror på den hellige ånd, og så er det altså, at man kan komme til de her frelsermøder, og altså de her pinsebevægelser, altså hvor de siger, jeg har mødt Jesus, jeg er blevet frelst ved Jesus, jeg har mødt Gud, og de er helt salige, ikke sandt? Og det er faktisk også meget tidlige kosmiske glimt, som kan udløses i sådan en følelsesmæssig form og en meget suggestiv form, ikke sandt? Fordi at de er så intense. Og det er også hos sådanne mennesker, at altså der, selv på sådan en udviklingstrin, at de faktisk kan få lov til at opleve mirakler. Fordi at det er så intenst, ikke sandt? Så det kan måske nok, vil jeg sige, det er måske også ligesom, hvis for børn, de plager deres forældre, så får de også det, de gerne vil have, måske lidt for tidligt, ikke? Men altså ligesom, hvis altså de der kosmiske oplevelser er udløst som et nødråb, så kan det også være, altså, at det er en slags bønhørelse. Men dog, så mener Martinus jo også, at disse oplevelser kommer først ved en vis modenhedsgrad. Og hvad er det så, der gør os modne? Jamen, det er jo så stadigvæk vores lidelsesoplevelser. Så altså, på et eller andet tidspunkt, så har man altså fået så mange lidelser, så meget medfølelse, ikke? Så man mere svinger på næste kærlighedens bølgelængde. Martinus siger, man skal ikke tro, man får kosmiske glimt, når man er sur og irriteret. Man får ikke kosmiske glimt i et raseriudbrud. Og det er netop altså også, at det er i øjeblikket, hvor man er glad og lykkelig og tilfreds med livet. Man får disse oplevelser, fordi så er man på bølgelængde med den åndelige verden. Martinus har i livets bog, bind 1, skrevet om nogle mennesker, som er meget følelsesbetonede, og skrevet om nogle mennesker, som er meget intelligensbetonede, og nogle mennesker, som er meget ligevægtsmennesker. Og der kom jeg til at tænke på et stykke, han har skrevet om de her følelsesmennesker, som er meget tæt på ligevægt, og de kan godt få kosmiske glimt. Og de får en vidunderlig oplevelse. Men bagefter kan de synke tilbage i depression og sortsyn. Fordi for det første har de fået lov til at få en smag på den højere åndelige verden. Men nu skal de så bagefter leve i den grå hverdag, ikke sandt? Og de har midlertidigt været i en tilstand, hvor de er meget rene og glade og lykkelige. Men de har stadigvæk nogle ufærdige sider i deres bevidsthed. Og hvis de skal komme videre i deres udvikling, så skal de også have de der ufærdige sider bearbejdet, og det forekommer så rent praktisk, at så bliver de konfronteret med nogle problemer, som repræsenterer deres lavere sider. Så derfor har han også sådan lige en lille slags undtagelsesparagraf, at nogle gange kan man altså godt efter sådan et stort åndelig oplevelse få lidt af en nedtur, men det er mere udbredt følelsesmennesker. Altså hvis det var mennesker fra intelligenssiden, så ville de bedre kunne analysere problemerne ud, og de ville ikke sådan på samme måde blive opslugt af det, som hvis man var meget følelsesbetonet. Men man må sige, at man må arbejde sig kontinuerligt frem til den tilstand. Men så er det jo klart, lige pludselig, så bliver døren åbnet, ikke sandt? Men generelt set, så må man sige, at al udvikling foregår kontinuerligt. Altså enhver evne, enhver egenskab, man har, den er opstået ved træning og øvelse, ikke? Og det har jeg jo siddet med hovedet nede i et par år for at forklare, hvordan vores organismer er blevet dannet, og hvordan vores evner og talenter er blevet dannet. Og der er det jo så, Martinus har den her synsvinkel på det, at vi har et evigt jeg og en evig overbevidsthed. Vi har så at sige et evigt stativ, som vi kan hænge de timelige oplevelser op på. Når vi har trænet og øvet, så har vi lavet en talentkerne. Når vi har gjort erfaringer og oplevelser, så har det sat en af virkning. Disse talenter og disse erfaringer kan vi hænge op på det evige stativ, sådan at de overlever den fysiske krops død, ikke sandt? Så det bliver så paradoksalt. Ja, det er rigtigt, som Darwin siger, al udvikling foregår kontinuerligt. Det går Martinus også ind for. Men Martinus går også ind for, at al udvikling er styret af bevidsthed. Og så er vi over i skabelsesteorien, og så kommer de op og toppes om det. Så det forekommer mig, at dem, der går ind for skabelsesteori, har en partiel sandhed om skabelse af de komplekse organismer. Og Darwin, han har også en partiel, fordi man kan sige, Gud skaber menneskene med et redskab, der hedder evolution. Altså, og man kan sige, hver gang der er noget, der udvikler sig, så er det udtryk for en skabelsesproces. Og noget, som bliver skabt, kan kun foregå i en udviklingsproces. Det er to sider af samme sag, så derfor synes jeg, det har været meget sjovt for mig at præsentere Martinus' kosmologi i forbindelse med en bog, Martinus, Darwin og Intelligent Design, ikke sandt? Men det er jo netop, det er det. Ingen erfaring, ingen oplevelse er spildt i evolutionens øjemed.
Hvorimod Darwin, hvis det virkelig er sådan, så må vi vente 3-4-5.000 år, inden der tilfældigvis opstår en mutation for bedre hjernegen, før kommer mennesket ikke videre. Så må vi utålmodigt stå og vente på, at det kommer en fejlkopiering af DNA-molekylerne, som tilfældigvis giver et gen for en bedre hjerne. Og så giver det et lille kvantespring, i hvert fald fra biologen, så bliver vi klogere, ikke? Så når vi går frem i intelligensudvikling, så skyldes det ikke studier, men heldige mutationer. Og så bliver livet jo totalt meningsløst. Så det er ligegyldigt, om vi træner og øver, så hvad vi gør, fordi det er spildt. Nå, men nu skal jeg ikke ind på det, fordi så kan jeg stå og snakke et par timer om det. Og vi kan komme i. Om vi kan påvirke vores gener. Ja, altså, der siger Martinus, at vi har altså vores evner og vores talenter. Vi har et evnemagasin. Vi har noget, han kalder for altså skæbne elementet. Og der lærer vi resultaterne af alt det, vi har oplevet i tidligere liv. Og i dette skæbne element, eller evighedslegeme, der lærer vi alle vores talenter. Og al den information, der er i vores gener og kromosomer, det er kun et spejlbillede af det, vi har i vores skæbne element. Det er altså, hvis jeg nu skal sammenligne, så er DNA-molekylerne ligesom en udskrift ved computeren. For eksempel, da jeg sad og skrev min bog, så sad jeg og skrev på den hver dag, og så en gang imellem sagde jeg, nu laver jeg en udskrift. Og så arbejder jeg nogle dage mere, og så laver jeg en ny udskrift. Og for hver gang jeg laver en udskrift, så bliver den jo bedre og bedre. Og så kan man sige, sådan er det også for hver reinkarnation, ikke? Og ligesom vi sidder og arbejder på dokumentet, vi lærer noget i hvert liv, ikke? Og så næste gang vi skriver dokumentet ud, så får vi faktisk lidt bedre gener, end dem vi havde tidligere. Så det vil altså sige, generne er ikke det, der giver os egenskaberne. Det er bare et redskab ved hjælp af, hvilket vi kan udtrykke vores egenskaber. Så altså, man kan også sige, at der er mennesker, berømte mennesker, de skriver deres biografi, det er spændende at læse om, hvad folk har lavet i deres liv, ikke? Men alle mennesker har i virkeligheden skrevet deres egen historie om næsten deres evige liv i form af deres DNA-molekyler. Hvert enkelt menneskes DNA-molekyler, det er deres selvbiografi. Der er også nogle gener for at lave en reptilhjerne, en mellemhjerne, en storhjerne, og der er gener for det hele. Jamen det er det, vi alle sammen har været igennem i tidligere liv, så det er sådan et interessant synspunkt på det. Vi har i virkeligheden alle sammen skrevet vores egen selvbiografi, vi har skrevet vores egen erindringsbog. Og vi har den i vores bevidsthed, men det bliver bare sat på print i molekylerne. Og der er det jo sådan, at naturvidenskaben, de mener, at det er generne, der er årsag til det hele. Men Martinus mener så, at det er bevidstheden, som former generne. Altså, alle menneskets skabelser, de skyldes jo bevidsthed. Alt, hvad I kan se det her rum, lamper, døre, håndtag, vinduer, kamera og det hele, det er udkrystalliserede tanker. Man har haft nogle tanker nu der, og så har man materialiseret det. Men naturen er ikke mindre genial end menneskene. Så det er også udkrystalliserede tanker. Martinus siger bare, at forskellen på menneskenes skabelse og naturens skabelse, det er, at menneskets skabelse, det er på det mest primitive stadium, det kalder han for A-stadiet. Det kan kun foregå bevidst, men naturens skabelser var bevidste til at begynde med, men nu er de blevet gentaget så mange gange, så de går automatisk. Nu er de nået genistadiet. Han har sådan et ABC, ligesom man lærer ABC, og naturens skabelser. Men i princippet er det samme. Alt i den fysiske verden er en udkrystalliseret tankeverden. Der er bevidsthed bag alting. Der er bevidsthed bag alle de menneskelige skabelser her. Men ude i naturen er der også en bevidsthed. Og Martinus taler lige frem om et helt åndeligt rige, som man kalder for visdomsriget. Hvor naturvidenskabsmænd og opfindere og biologer og alle mulige, de kan få lov til at arbejde i den åndelige materie. Og være med til at opfinde nye organismetyper. Og det kan så senere blive udkrystalliseret. Der var en der først, og dig og dig. Bum, bum, bum. Ja. Bevidsthed. Ja. Hvordan sammenligner du det med for eksempel nærdød oplevelser, altså folk, der for eksempel ligger på hospitalet, ja, og lider i lang tid, og så er på vej over? Ja. Jeg synes, at der er et vis slægtskab, et betydeligt slægtskab, ved det, at ligesom jeg sagde før, nogen de kunne opleve, at jeg er udødelig, der er liv uden for kroppen, og det er nogen, der har haft nærdødsoplevelser. Og var det Mørken Nielsen, hun hed? Det var en dame, som var meget frem og skrev en bog, og kom i fjernsynet, og hun blev ovenikøbet præst. Og der var også en anden mand, jeg tror, han var dykker eller sådan noget, han tog ret ikke sådan frem, men han var med i en fjernsynsudsendelse, og det ændrede totalt hans liv, ikke? Og det var også ligesom, jeg sagde før, et kosmisk glimt, det er så stærkt, så det er virkelig. Så på den måde, så har de der nærdødsoplevelser en virkning, der næsten svarer til de der kosmiske glimt, ikke? Men
Det er også muligt, at man i kosmisk, undskyld, i nærdødsoplevelse kan møde Jesus og møde en skytsengel og møde en paradisisk verden. Og de får en oplevelse af, der findes en verden, hvor der kun er kærlighed. Ikke? Og det er også det, man oplever i et kosmisk glimt. Ikke? Så der findes selvfølgelig mange forskellige former for nærdødsoplevelse, men de fleste er vist karakteriseret ved, at de møder en skytsengel, og de møder en lysoplevelse. Og netop det, at dødsfrygt, det forsvinder, så de snyder sig lidt, om jeg så vil sige, til nogle sandheder, som man normalt ikke kan komme til her på de fysiske. Det er fordi, jeg selv har oplevet. Ja, ja, ja. Men altså, synes jeg også bare, at man skal dømme ud for sig selv, om man er glad for, at det er noget, man kan bruge. Og det virker jo til, at det har været så banebrydende, så det er virkelig en stor, stor oplevelse for de folk, ikke, der har oplevet det. At på den måde må man jo faktisk sige, at det er en stor gave. Og jeg tror netop også, at mange mennesker, som har været ude i problemer og så videre, at det er jo en guddommelig gave at få sådan en oplevelse. Ikke? Man kan holde sig på ret køl. Altså man kan holde stilen, ikke? Fordi man har fået et vidnesbyrd om, at der findes en højere guddommelig verden. Der findes en kærlighedsverden. Ja, evig og udødelig. Det giver så meget ryggrad, ikke? Så man kan gå utrolig meget igennem. Så det kan også være en af grundene til, at når man er i nød, man kan få lov til at få sådan en hjælp. Ikke sandt? Fordi, og det, der er jo det suveræne ved det, det er, det er noget, jeg har oplevet med mine egne sanser. Jeg ved det, for jeg selv oplevede det. Og der er det, som Martinus siger, at ved at studere hans værk, så kan man faktisk godt få teoretisk kosmisk bevidsthed. Man kan faktisk godt se det logisk og få en logisk erkendelse af det. Men der er alligevel en forskel på teoretisk kosmisk bevidsthed og selvoplevet. Ikke? Der er et stort skridt. Men der vil Martinus så mene, at længere ud i fremtiden, så vil det blive mere almindeligt, at man først har studeret de kosmiske glimt, og så får man har studeret den kosmiske videnskab, og så får man kosmiske glimt. Og så vil kvantespring måske føles lidt mindre. Altså hvis man nu i forvejen er godt inde i åndsvidenskaben, godt inde i de kosmiske analyser, ikke? Så kan man ved at vurdere, hvad det er, man har oplevet. Der findes en svensk dame, som hedder Ruth Dahlén. Og hun har skrevet en bog, som hedder Visionær i de 20. århundrede. Nogle gange er der nogen, der har spurgt dem bagefter, hvad der var. Man kan google på hende i hvert fald. Og jeg tror, det var i 1975, hun skrev sin bog Visionær i det 20. århundrede, Ruth Dahlén. Hun var ude og gå i naturen, og så faldt hun lidt i stave og kom til at stå og kigge på et grantræ. Og nu kan jeg ikke huske, om det bare var en grannål, eller det var nogle iskrystaller, der var på den der grannål. Men lige pludselig, så blev hun suget ind i den mikroverden. Så gik hun ned i mikrokosmos og oplevede, det var et univers. Hun oplevede de smukkeste farver og fænomener. Hun oplevede hele mikroverdenen som en vidunderligt levende univers. Og det var så stærk en oplevelse for hende, at hun tog der. Og med Martinus, jamen, så var det et kosmisk glimt. Hun gik ind i mikrokosmos og fik lov til at opleve, at mikroverdenen var levende. Ikke? Men hun havde ikke studeret noget åndeligt. Så prøvede hun at fortælle sin mand og sin præsten og bekendte, hvad hun oplevede. De troede, hun var tosset og parceller på med det der. Så til en vis grad for hende blev det også en lille forbandelse. Ikke? Fordi hun troede, jamen, i sine tvivlsøjeblikke, jamen, har jeg virkelig oplevet det? Er jeg blevet forrygt? Fordi det var så massiv en modstand fra hende i hendes omgivelse. Der var ingen, der kunne forstå hende. Og det kan man så sige, det bliver jo bedre i fremtiden, når man har studeret noget kosmisk videnskab eller noget åndsvidenskab, så ved man det, hvad det er. Så er man bedre rustet. Og derfor tror jeg også, at det vil blive til en større velsignelse, når man ved, hvad det er, ikke sandt, så falder man måske ikke sådan i bagefter. Der var flere, der havde markeret. Ja, ikke gjorde jeg. Ja. Jeg har to ting. Ja. Du snakkede om, at mongoler kom ned. Det er faktisk slags straf, de kommer ned som mongoler. Jeg har hørt det modsatte. Jo. At de kommer ned som en af de første inkarnationer og skal lære os om kærlighed. Jo. Fordi de er jo så kærlige, de her mongoler. Ja. Og der er blevet flere og flere mongoler, ja, de sidste år. Ja. Det er sådan det, jeg har hørt. Ja. Ja. Hvad kan du... Ja, ja. Altså, det er jo rigtigt. Altså, for det første, så har Martinus det udgangspunkt, at alle levende væsener er evige. Og når vi går ind i den fysiske verden, så foregår det helt ned i planteriget, og vi er dyreriger. Så det er ligesom ikke nogen mennesker, som har en første inkarnation. Sådan kan man ikke sådan, man begynder ikke som mennesker, altså sådan som Martinus ser det. Så har vi været pattedyr og fisk og primitive dyr og planter og helt. Men altså, det er ikke, altså alt er jo gensidigt. Og det er jo ikke nogen, der bare skal hjælpe andre, fordi de andre skal hjælpes. Man skal også selv lære noget af det. Og det er ingen tvivl om, at på et vist niveau er det også en gave at få et mongolbarn, fordi man bliver i den grad beriget, og man kommer til at lære meget af det. Men Martinus bruger ikke ordet straf, og jeg har heller ikke brugt ordet straf. Men der er noget, som hedder konsekvenser. Og det, hvis jeg i dette liv hugger min ene hånd af, så bliver jeg altså nødt til at leve resten af livet uden en hånd. Fordi
at det er konsekvensen af at hugge en hånd af, så har man den ikke. Så det er altså noget i livet. Det er ikke noget at gøre ved det. Der er visse ting, der har en konsekvens. Hvis jeg vil stikke mit øje ud, så bliver jeg blind. Der er ikke noget at gøre ved det. Og der er det så altså, at Martinus siger, at man kan gøre fysisk selvmord og ødelægge den fysiske krop. Det ved vi, og det kan jeg eksempler på, at man kan ødelægge noget i den fysiske krop. Men så siger Martinus, at vi har også nogle åndelige lemmer, og de kan også ødelægges. Men de er meget svære at ødelægge. Det kan ikke gøres på et par sekunder med en revolverkugle eller en kniv. Det tager ikke bare dagevis og månedsvis, det tager årevis og flere liv. Og han har altså haft det udtryk, at man kan gøre åndeligt selvmord. Og der er det altså, at alkohol er en gift for nervesystemet og for hjernen. Man bliver svimmel osv. Og det virker ind på de åndelige legemer. Ikke som straf, som en konsekvens. Og det vil simpelthen sige, hvis man er alkoholiker, det er ikke nok, man er alkoholiker i et liv. Martinus siger, altså, man skal være alkoholiker 3-4 liv efter hinanden. Og han er inde på, at man kan begynde at drikke lidt ved festlige lejligheder i et liv. Og sådan noget. Så drikker man hver weekend, så næste liv, så begynder man måske næsten at drikke hver dag. Og så er han også inde på, at når man bliver født igen, så repeterer man det, man har lavet i tidligere liv. Og hvis man har haft et liv som alkoholiker, så begynder man at drikke allerede i ungdommen. Og hvis man så bliver alkoholiker et liv mere, jamen så begynder man allerede at drikke som stor barn. Der er nogle unge mennesker. De har jo en rivestart med alkohol. De drikker massivt lige fra starten af. Og de synker dybere og dybere ned. Og man kan også se mennesker i dag, som rager rundt. Der er nogle mennesker i dag, de er jo så dybt alkoholiserede. Så de går næsten rundt som åndssvage og laller og kan knasten snakke eller så videre. Så det er ikke nogen straf. Det er simpelthen bare, man kan køre sig selv ned, jamen ligesom jo lidt sådan bare lige forbifarten, jamen det kan være, at man ødelægger nogle hormonelle processer ved at tage p-piller 20-30 år. Man kan ødelægge noget af sit nervesystem ved at overanstrenge sig, ikke få hvile nok. Man kan ødelægge noget af sit fordøjelsessystem ved at overspise hver dag. Man kan ødelægge noget i at opbygge sine lunger ved at ryge hver dag. Altså et hvert misbrug, det kan være pillemisbrug eller forskellige narkotiske stoffer eller så videre. Altså en hver dårlig vane sætter sig også et spor i de åndelige legemer. Og der er det, som Martinus taler om, at vi har nogle talentkerner for at opbygge en organisme. Dem kalder han organtalentkerner. Organtalentkerner kan kun ødelægges ved massivt misbrug i årevis over flere liv. Så kan de sidst. Men det er ikke nogen straf i det, det er en konsekvens. Og så er det ligesom, der er ingen favoritter i verdenssalte. Der er ingen guddommen eller sådan, har ikke nogen favoritter. Og for at blive det samme, skal vi i princippet opleve det samme. For at få den samme medfølelse, skal vi også have følt den samme mængde smerte. Så ikke for at kritisere nogen og sige, at nogen er værre end andre vil. Nej, det vil være, så straffer jo ikke. Nej, men man får lov. Det er altså, man kan ligefrem også sige, at karma-princippet er konsekvenspædagogik. Det er altså en konsekvenspædagogik. Og det er så altså, man må gerne få lov til at ødelægge et univers, men så får man altså også konsekvensen at komme til at leve i et ødelagt univers. Og det er ikke sådan, at åndssvagt er værre end andre mennesker. Vi ved ikke, hvad... vi ved ikke, hvad vi har foran os, og hvad vi har bagved os, og der er ingen, der er bedre end andre. Og vi starter som lige uvidende, altså i planteriget, så aner vi ikke, hvad vi skal opleve som mennesker, vel? Og så skal man ikke bedømme mennesker på én inkarnation. Nogen kan vinde i en slags hvileinkarnation, hvor de slipper for problemer. Og nogen kan være inde i en meget forceret udvikling, hvor de har ekstremt mange prøvelser i et liv. Så udvikler de sig meget og lærer meget af det. Og mange, bare der kan få en hvileinkarnation. Værsgo, det må du også gerne få, men så lærer du ikke så meget. Så vegeterer du lidt og slapper lidt af. Og det, nogle gange så har man lyst til at løbe. Men har man løbet et stykke tid, så vil man gerne gå. Har man gået et stykke tid, så vil man gerne slappe af. Det er jo skønt, forandring fryder. Og derfor har mennesker også perioder, hvor det er liv, hvor de er meget opsat på at udvikle sig hurtigt. Og så er der også andre liv, hvor de gerne vil. Men det er ikke noget med straf. Det er altså simpelthen, at livet har nogle love. Og overtræder man dem, så må man tage konsekvensen af den. Der har jeg også lige en dårlig... Man har også hørt det andet med, at mongolerne kunne give glæde, og vi kunne lære en masse af dem. Ja. Altså, det er jo en kolossal følelsesmæssig træning for forældre. Og de vil også komme til at opleve en glæde. Fordi hvis man hjælper andre, og det nytter noget, så kommer man jo så sig selv til at føle meget glæde. Man kan kun blive lykkelig ved at gøre andre lykkelige. Og hvis det virkelig er mennesker, der tager sig tid til at gøre noget for andre mennesker, så bliver de lykkelige. Det gør de virkelig. Men hvis folk har alt for mange penge og bare går og tænker på, hvordan de ikke skal miste deres penge, og sådan, jamen så lægger man alt for meget energi ned på at tænke på, hvordan kan jeg blive rig. Og det giver ikke nogen dyb lykke og glædefølelse, men det at hjælpe andre og gøre noget for andre. Det giver en lykke og en tilfredshed. Og der kan man så sige, at der er nogle mennesker, de er mere eller mindre sådan blevet tvunget til det, fordi nu fik de sådan et barn, eller i alle fald, hvis de så påtager sig det ikke. Men det giver bonus.
Altså, det giver poter, det giver afkast. Altså, man får også en stor lykke og en stor glæde af det. Men det kan også ligge skæbnemæssigt for folk. Hvis nu man siger, at en åndssvag kommer til at lægge sine forældre til last, så må man også spørge sig, hvorfor har så forældrene fået den? Jamen, det kan være, at de selv i tidligere liv har lagt andre til last. Men man kan også tage det som en hæder og sige, jeg er blevet udvalgt til at være skytsengel for denne person. Og man kan ligefrem sige, jamen, forsynet eller Gud har ikke kunnet finde en bedre skytsengel end mig, som lige præcis fik det barn. Så på den måde kan man slet ikke opfatte det som en straf. Man kan faktisk tage det som om, at man er blevet specielt udvalgt til at være den bedste engel, den bedste skytsengel, og det er man altså også. Man er en fysisk skytsengel for det, og kan være med til at hjælpe dem på ret køl igen. Og der siger Martinus, man kan jo se på alkoholikere, der er jo simpelthen en kontinueret linje hele vejen ned. Der findes alkoholikere på alle trin, og så findes der også åndssvage på alle mulige trin. De aller værste, de skal skifte ble, de skal mades, de kan ingenting, og nogle de kan selv gøre nogle af de mest nødtørftige ting, og nogle de kan der selv gå ud og handle, og der findes hele striben. Jeg ved det godt, jeg arbejder med det. Ja, men det er bare ligesom for, altså, nu det her med det kontinuerlige, man kan ganske gradvis ødelægge sig selv, men man kan også ganske gradvis bygge sig selv op, og det tager alt sammen tid. Men det der så er det gode ved det, med når man altså er blevet åndssvag, kan man sige, så er man ude af sit misbrug, så kan man ikke komme. Så kan man ikke selv gå hen og købe det og så videre, så er man jo afhængig af andres pleje og så videre, så får misbruget et stop, og så bygger de sig selv op, og som sagt, vejen tilbage til normalitet, det er at leve normalt. Altså, nogle gange behøver man ikke at gøre så mærkelige ting for at blive rask igen. Man skal bare holde op med at gøre de forkerte ting, og bare gøre normale ting, så retter det sig til, og så skal man altså have en tilpas mængde tålmodighed. Men det hele retter sig til, når man, og det gør det også for dem, og derfor er der en, jeg vil sige, ud fra en etlivsteori, og i gamle dage, måske, altså, der havde man jo lidt svært med de åndssvage, man gik og håbede på, kan de da ikke snart dø, så vi kan slippe for det der besvær. Men nu kan man jo se, at det nytter noget, ikke? Og netop mennesker, som stimulerer og arbejder med dem, som kan se, at de gør fremskridt, kan føle større lykke og glæde, og man har virkelig hjulpet dem et stort stykke fremad mod normalitet. Jeg tror, der var en nede på bagerste række. Jeg havde to ting. Okay. Ja, det er problemet ikke korte spørgsmål, det er korte svar, der er problemet. Vi snakkede om enpolet og topolet. Ja. De enpolede forstod jeg, at det var dem, som var i familierne og blev der. De topolede, ja, det er dem, vi ser mere i fremtiden. Ja. Og når vi kommer rigtig, rigtig, rigtig langt frem, så er det sådan, har jeg hørt noget om, at så behøver vi ikke at være kærester seksuelt, så kan vi bare kysse hinanden, så får vi orgasme. Ja. Og det er lige meget med mænd eller kvinder. Ja. Okay. Og til sidst, så bliver der vi... Så til sidst, så forsvinder mænd og kvinder. Jamen, det er også det, jeg mener. Så bliver vi dobbeltpolede. Ja. Så bliver vi dobbeltpolede. Og det er også, i hvert fald, så kan man sige, det er jo teori, men man må i hvert fald sige, at forskellen på mænd og kvinder bliver mindre og mindre. Mm. Kvinder går stadig ind på mandens område, manden går stadig ind på kvindens område. Så det er der i visse, altså Martinus har i sit værk beskrevet hele udviklingen fra helt enpol til helt dobbeltpol, fordi han kunne intuitivt opleve hele udviklingen. Ikke? Men af det stykke, som vi kan opleve, der kan man jo se, når, jamen, der stemmer det jo meget godt med, at manden bliver mere feminin, og kvinden bliver mere maskulin, og at vi bliver mere og mere ens. Ja, seksualiteten, den går også længere væk med nogen. Ja. Ja, altså Martinus, han siger, at i seksualiteten, den vil blive mangedoblet. Men det er den dyriske seksualitet, eller samleje seksualiteten, den vil måske... Men alt med kys og kærtegn, og det vil vokse. Og han siger, jamen til sidst, så bliver hele kroppen et kønsorgan. Og det hedder så også, at Martinus havde et usædvanligt varmt håndtryk, og han kunne blive helt salig, når han fik lov til at trykke et andet menneske i hånden. Så der har Martinus altså virkelig følt. Der er også nogen, der siger, at de har følt en enorm kraft gå op i hele... Sådan der var en gang, han sagde, at Martinus tog ham i hånden, og så tog han sådan lige den anden hånd om bag ved albuen der, ikke? Og han følte en enorm kraft i det, ikke? Og det vil så sige, altså... Men i første omgang, så kan man så sige, så bliver faktisk læber og tunge og mund det organ, der kommer til at afløse kønsorganerne, indtil hele kroppen bliver et kønsorgan, ikke sandt? Og længere frem i tiden, så taler Martinus, han bruger ikke lige det ord, men faktisk om en slags auraseksualitet. At når vi bliver rent åndelige væsener, så kan man jo gå ind i hinanden, og auraerne kan overskygge hinanden. Og det bliver rigtig flot, når sådan er. Det bliver jo enorme lyse, energi og udladninger. Så siger Martinus, at ja, nu skal det der med sex, det skal jo foregå i skammekrogen, bag nedrullede gardiner, og bag ved busken og i baggården. Jeg ved ikke, hvad det er, han siger der. Men altså, der bliver altså jo på en måde seksualiteten stillet til fuld skue, fordi det bliver så flot. Og så har han den der lille sjove finde med. Ja, ser man på unge mennesker, som omfavner hinanden. De knuger og krammer hinanden.
som om de vil gå ind i hinanden. Men det kan de ikke på grund af den fysiske krop. Men det kan man, når man bliver åndelig. Så kan afrende overskygge hinanden, og der kommer en enorm energiudløsning. Og det er netop, hvis de er en lille smule forskellige, så er der en lille spændingsforskel, og så kan der komme en udløsning i form af sådan. Og der synes folk jo ikke, at det er noget umoralsk i, at man har sex med andre engle, og så nøder en ny engel. Altså. Så det er sådan lidt paradoksalt, men altså i fremtiden, så vil man faktisk få flere og flere seksuelle partnere. Men altså, det vil ikke ske ved, at der er nogen, som bliver jaloux, og nogen, der bliver kede af det. Og det kan man så sige, at det, der især kendetegner den enpolede kærlighed, det er, at den også er baseret på monopol og jalousi. Ja. Hvorimod den dobbeltpolede kærlighed, den kender ikke til jalousi. Den kender kun til at give. Og derfor er det selvfølgelig lidt synd, om man så må sige, hvis man nu er lidt tidlig på den med den dobbeltpolede seksualitet, at derfor, så kan det også godt formørkes lidt, hvis man stadig har nogle jalousi-tendenser. Det kan man også godt. Man kan få alle til at gode ven. Hvis den gode ven, så også bare få en anden god ven. Det er ikke noget seksuelt i det. Men så kan man nogle gange godt blive lidt jaloux. Nu gik det noget fra mig til den, ikke? Men altså, det er jo et kendetegn ved det enpolede, fordi man er faktisk kun et halvkønsvæsen. Man er lidt uselvstændig. Man må have en krykke, en støttepædagog, for at få den anden pol. Men efterhånden, så man får den modsatte pol ind i sig selv, så bliver man mere selvkørende. Og derved er det jo så også, at der er flere mennesker, der... Det er også derfor, der er flere, der bor alene i dag. Fordi folk kan gøre det. Derfor kan der godt være mange, der savner en partner. Men i større grad kan det lade sig gøre, fordi man er blevet mere, så kan man leve for sine interesser og gå op i sine hobbyer og studere ting og studere åndsvidenskab og så klarer man sig alligevel nogenlunde, selvom man bor alene. Så er det bagerste række. Ja. Ja. Det tror jeg godt, man kan sige i store træk, ja. Hvis man har en fysisk last, det kan for eksempel være, at man er afspurgt i seksualiteten, man er alkoholiker og narkoman og alt sådan noget, ikke? Det er jo også blandt andet derfor, at man vil se åndernes magt, den der med glasbord, der revnede, altså de der klæbeånder. Hvis der er en alkoholiker på jorden, som dør og går over på det åndelige plan, så kan han ikke få den rus på det åndelige plan. Derfor klæber han sig nogle gange til alkoholiker på det her. Der er visse ting, man kun kan opleve på det fysiske plan. Men hvis man har vendt sig til at drikke alkohol på det fysiske plan, så kan man ikke vende sig af med at drikke på det åndelige plan. Ja, det kan man godt ved med at drikke på det åndelige plan, men man begynder bare at drikke igen, når man kommer ned på det fysiske plan. Hvis man har en fysisk last, så kan man ikke afvende den på det åndelige plan. Det sker der ikke noget. Man får en vidunderlig pause. Man får en ferie, og det er det, Martinus siger. Vi lærer i virkeligheden ikke noget på det åndelige plan. Det er som en sommerferie, ligesom i skolen. Så kommer man i første klasse. Så lærer man noget, mens man går i første klasse. Så får man sommerferie. Men man lærer ikke noget i sommerferien, men man har det skønt og dejligt. Og så kommer man i anden klasse, og så lærer man en masse i løbet af skoleår, og så glæder man sig over, at man får sommerferie. Man lærer ikke noget i sommerferien. Og sådan ser Martinus altså også den åndelige verden. Opholdet imellem to inkarnationer, det er sommerferie. Og han siger, det er et paradisisk ophold. Og for det skal blive paradisisk, så siger han ligefrem, at skytsenglene må bortsuge dyriske tendenser. For ellers så begynder man jo bare at skændes videre med konen på det åndelige plan, eller diskutere videre. Det hedder så, løven og lammet kan gå side om side i den åndelige verden. Og det er altså fordi, at ved en slags, han bruger hele tiden, at de bliver vægtsuggereret. Det må være en slags hypnose eller en slags lammelse, det bliver lagt på køl. Det vil altså sige, at menneskets dårlige sider kan lægges på køl. Og så siger han, at man kommer til at opleve lige så meget kærlighed, som man har i sig selv. Hvis der er en mand, han har været meget primitiv, en rigtig biser, en rigtig bølle, men han har elsket en lille hund. Jamen den kærlighed, han havde til den hund, det lys, der er i det, så meget lys kan han komme til at opleve på det åndelige plan. Men alle bliver lykkelige, fordi vi har en krukke, som kan fyldes med lykke. Så er der nogen, som har en lille krukke, og nogen har en stor krukke. Men det spiller ingen rolle, for når den er fyldt, og det løber over, så kan det ikke være der mere. Så vi kommer til at føle den maksimale lykke og glæde, som vi alle sammen kan. Men Martinus holder altså fast i, at det er altså en sommerferie. Man kan måske få en indsigt på det åndelige plan, men det er han så gemt, når man kommer ned igen. I kender godt den der vits med, at når man så kommer over på det åndelige plan, ja, så bliver man overbevist om, det er jo rigtigt nok med reinkarnation og alt det, og så er man blevet født igen.
jamen, så bliver man materialist igen. Så jo, men altså midlertidigt, altså jeg tror nok, at det vil forholde sig sådan, at hvis du er en alkoholik eller narkoman eller sådan noget også, det er altså ikke lige Martinus ord, men altså, jeg tror nok, man kommer noget i retning over på sådan en slags åndeligt hospital, og der er skytsengle, der tager sig lige alle en. Og der kan være visse omstændigheder, som gør, at de fysiske skader, og altså man er ved inde i helt forkert mønster, at det kan tage lidt tid at komme ud af det, og altså, det kan tage lidt tid at frigøre sig af de fysiske forhold. Man skal være helt fri af det fysiske, for at kunne komme ind i de åndelige verdener, og få paradisoplevelse. Og det, der sker under døden, det er, at man får livskraftbatterierne opladet. Der er mange oldinge, de gider ikke leve mere. Overarbejder snart kunne dø, de gider ikke mere. Og så kommer de igen som små, ustyrlige børn. Hvad er der sket i mellemtiden? Jo, hvis der er sket noget på det åndelige plan, de har fået opladet deres livskraftbatterier. Det sker der. Men de er ikke blevet klogere, de er ikke blevet mere moralske, de er ikke blevet mere humane, de har ikke fået bedre talenter. Altså hvis en dør som et musikalsk geni, så bliver vedkommende født igen som et musikalsk geni. Hvis en dør helt umusikalsk, så bliver vedkommende ikke født som et musikalsk geni. Man kan ikke lære at blive et musikalsk geni på det åndelige plan. Man kan kun blive et musikalsk geni ved at øve sig her. Og den genialitet, man har optrænet i det her liv, bliver man født med i næste liv. Og de skader, man har lavet på sig selv i kraft af livsstilssynder, de skader bliver man født med. Det er så den sidste tredjedel af min bog, den sidste fjerdedel, den handler om sygdomme og defekte gener. Darwin, han siger jo, at det er kun de gener, som giver en overlevelsesfordel, der får lov til at overleve. Og inden for intelligent design, så er det jo Gud, der har lavet det her intelligente design. Så må man jo sige, så er det da uintelligent design med sygdomsgener. Så jeg synes, både darwinismen og intelligent design mangler en god forklaring på defekte talentkerner, altså defekte gener. Og der er Martinus forklaring på de defekte gener. Det er livsstilssynder og altså en konsekvens af, hvis man bliver ved og bliver ved med at kaste grus i et maskineri, så går maskineriet i stykker til sidst. Bliver man ved med at kaste støv og støv i øjnene, så bliver man blind til sidst. Man kan ikke blive ved med at sabotere en ting, uden at det bliver ødelagt til sidst. Så og det er ingen sag for et nyt ben. Det så kommer det så født? Ja, det gør man. Vi har haft, hvis nu bare vi siger, altså, hvad få udgravninger mener, vi har været mennesker her på kloden i 3-4 millioner år. Hvis vi bare har 100 eller 200 år per reinkarnation, så har vi lavet 10.000, 20.000 mennesker kroppe. Vi har lavet 100.000 kroppe som aber. Altså vi har lavet tusinder, arter tusinder af kroppe igennem hele dyreriget. Det er en ren rutinesag. Ren rutinesag. Så det gør ingenting, man får. Der er også videnskabsmænd, som har været så håndsvagt, næsten har sagt, de har taget mus, og så har de jo hugget halen af mus i 40 generationer efter hinanden. Det er selvfølgelig en anden led, men de bliver altså stadigvæk født med hale. Det hjælper ikke noget. Heller ikke sådan rent fysisk set. Altså, selvom man synes, det er utroligt. Ja, hvis det skulle være nogen rimelighed i det, så burde... Ja. Skulle der være nogen retfærdighed til, så skulle han fødes med hale, synes jeg. Det er lige været fremme i radioen, at der er nogle danske arkeologer, der har opdaget nogle fund. Der er 750.000 år gamle. Ja. Du hørte du? 900.000. Ja. Okay, det, jo. Nå, okay. Nå, vi holder os lige under en million år, ja. Og det alting tyder på, at de var meget lige os. Jo. Altså, det var ganske vist nogle lidt store redskaber, men det var nok fordi, det var store dyr, de slog ihjel. Ja. Altså. Ja, i alle fald, så er det ikke sådan så modstridende i forhold til Martinus. Han har ikke gået i detaljer med at beskrive det, men han mener, der har været mange høje kulturer på denne klode her. Der har været mange høje kulturer. Så ud fra Martinus kosmologi er det ikke noget til hinder for, at der har været altså tidligere store højkulturer på kloden. Jeg mener da, at det er forholdsvis nyt, at det bliver acceptabelt, at det er så meget. Ej, jeg tror ikke sådan, at det er accepteret i de naturvidenskabelige krise. Der er det jo, der kører de jo omkring de der 100.000 år. Men det er jo 700.000. Ja, så det hører. Altså sådan den moderne genforskning og sådan noget, de mener, at de kan spore os tilbage til, at alle mennesker på denne klode, de har oprindeligt kommet fra Afrika. Og så mener man så, at de er vandret ud fra Afrika, og så kan man se, at,
at asiaterne, nu kan jeg ikke huske tallene, men lad os bare, det er bare sådan, at asiaterne, de spaltede sig ud for 50.000 år siden, og europæerne for 30.000 år. Og det kan man så nogenlunde føre tilbage med de gener, vi har nu. Men det kan da måske også være en lokal sandhed, men derfor kan det måske også godt være, at der alligevel har været en høj kultur for 900.000 år siden. Altså, Martinus mener, at det er jordkloden, der er et levende væsen, ikke sandt? Og det er sådan set, hvis jordkloden har en meget inspireret tanke, så kommer der altså også en højkultur på kloden. Altså, menneskenes kultur er et spejlbillede af jordklodens tænkning. Men altså, principielt, så foregår al udviklingen jo kontinueret. Og, men altså, hvordan jordkloden har udviklet sig, det har Martinus ikke sådan beskrevet i detaljer. Det er også en af de ting, det kan være interessant, når biologer og arkeologer og paleontologer i fremtiden får kosmiske glimt, så vil de kunne fastlægge sådan nogle ting i detaljer. Martinus, han havde rigeligt at gøre med moralske spørgsmål og de store rammer, ikke sandt? Men han er overbevist om, at det vil komme meget om de specifikke årsager, den kosmiske årsag til alle sygdomme og alle de kulturer, der har været, og alle udviklingslinjer osv. Det vil fagfolk komme til at kunne klarlægge detaljer, når de får kosmiske evner, så kan de opleve, hvordan det har været. Ikke? Og nu kan vi jo så kun få nogle enkelte forsteninger, og så kan vi begynde at gøre os vores teorier om det. Martinus har så i øvrigt nævnt, nu er jeg lidt inde på den åndelige verden, at hvis man nu var sådan en arkeolog, som her på jorden har stået med et arkeologisk problem, som ikke kunne løse, så kan vedkommende få lov til at løse det i den åndelige verden. Martinus siger, der er specielt intelligensrige, som man kalder visdomsriget. Og der kan arkeologen få lov til at sysle med sådan nogle ting. Men med de åndelige gaver, som han har der, så kan han få løsningen på sit arkeologiske problem. Det kan også ligefrem være matematikere og fysikere. De kan få løsningen på nogle problemer, de har bakset med hele livet, der i den åndelige verden. Og så bliver de født igen, så... Men så er der jo forskel, fordi de andre, de skal bare have rundt og kede sig. Det er vanskeligt godt, bare holde ferie her. Ja, du sagde, at de lærte ikke noget. Ja, altså, den åndelige verden, det er sådan, at man får lov til at opleve lige så meget, som ens evner tillader en. Jeg har nogle gange brugt det der billede med, hvis nu man går på et kunstmuseum eller her og nyder, nej, se nogle flotte billeder, og man bliver rigtig glad for billederne, så kommer der en hund løvende igennem rummet. Hvad får hunden ud af det? Ikke ret meget. Og sådan er det selvfølgelig også, at hvis man er et primitivt menneske, så løber man igennem de åndelige verdener, ligesom hun løber igennem et kunstgalleri. Så det er ikke, fordi nogen er primitiv, nogen skal straffes. Altså. Man får lov til at opleve lige så meget, som ens evner rækker til. Og ligesom jeg sagde med ham der, Bisen, han har måske elsket en lille hund. Man får lov til at opleve lige så meget kærlighed, som man kan rumme. Men man kan ikke rumme mere kærlighed, end man helt har. Man kan ikke få en større intellektuel indsigt. Altså, det kan jo ikke nytte noget, altså, så man siger, hvis nu man har været pygmæ i junglen, så kan man ikke ligesom Einstein måske få løsningen på relativitetsteorierne. Men det er ikke nogen, der kommer til at kede sig i den åndelige verden. Det forholder sig på den måde, at hvis man ikke har så mange åndelige gaver, så går man hurtigere igennem. Dyr går hurtigt igennem de åndelige verdener, og naturmennesker går hurtigere igennem. Men jo mere intellektuelt kunstnerisk man er begavet med, jo større fornøjelse har man af det. Men Martinus siger alligevel, at det er alligevel kun de nedre dele af de der åndelige verdener, vi som mennesker kan besøge. Fordi når vi engang bliver fuldt udviklet kristusvæsener og kosmiske væsener, så kan man jo bruge helt anderledes lang tid at få lov til at opleve de højere luftlag. Men alle får lov til at besøge disse højere åndelige verdener, og det man kan få lov til det. Men jeg bliver ikke helt færdig, fordi så vil jeg netop sige, når så denne arkeolog kommer igen, så kommer han måske til at arbejde med arkeologi igen, og så møder han det problem måske en gang til. Men så får han en høvrig oplevelse. Nu har jeg det. Nu ved jeg det. Og det er lidt af det samme, for vi går faktisk igennem de samme åndelige verdener, når vi sover. Og det har jeg tit oplevet, at jeg har regnestykker, matematikopgaver, eller jeg bare sætter løs kryds- og tværsopgaver, og så ved morgenkaffen, så er løsningen der. Og jeg tror altså, det er fordi, at der har man oplevet løsningen på det åndelige plan. Så for at støtte det lidt, så kan man sige, at til en vis grad kan man godt opleve løsningen på det åndelige plan. Men det har ikke nyttet noget, jeg har oplevet, det Einstein har oplevet, for jeg kunne ikke formulere relativitetsteorien. Man skal jo lige være på bølgelængde med problemet, ikke? Altså, man kan ikke udvikle sig til i den åndelige verden og løse problemer. Så altså, hvis man ikke har arbejdet med fysik, jamen, så nytter det jo ikke noget, at man kan løse Heisenbergs usikkerhedsrelation eller sådan et eller andet højt travne. Så man skal jo sådan være lige på niveau med det, for at kunne få den der løsning. Men generelt siger Martinus, vores kærlighedsevne, den bliver udviklet på jorden. Og det er det, at for at udvikle sine følelser, så må man føle. Og jo, han siger, at de mest humane mennesker, det er dem, der har grædt flest tårer.
Og i human henseende er vi ikke mere, end vi har grædt os til. Og det kan kun læres på jorden. Og så siger han også, at logisk tænkning kan også kun læres. Hvis jeg nu skal have den ledning hen til stikkontakten, så mangler der lige 10 cm. Så siger jeg, apparatet, det opdager det nok ikke. Men det går bare ikke. Den skal helt hen til stikket. Eller hvis jeg skal bygge et hus, som ikke er funderet godt nok, det er nok ikke nogen, der opdager, at de bærende konstruktion ikke er stærk nok. Jo, så bræser det sammen. Det vil sige, Martinus mener, at i den fysiske verden bliver der læst korrektur på alt, hvad der er ulogisk. Men i den åndelige verden, så kan jeg mig godt, man kan i åndelig materie visualisere, så står der en skyskraber, og den er funderet på 4 tændstikker. Og det står flot i den åndelige verden. Der står en skyskraber med 4 tændstikker som fundament. Det, man kan tænke sig til, hvad det skal være i den åndelige verden. Man kan lave de visioner, det skal være. Der bliver ikke læst korrektur på logikken i det. Og derfor kan man faktisk ikke udvikle den logiske tænkeevne. Og specielt, siger Martinus, i de her nordiske lande, i de tempererede zoner, hvor man har måttet kæmpe mod vind og vejr og kulde og mørke, der har man virkelig måttet lære at beskytte sig, og det skal gøres logisk og fornuftigt. Der, hvor man bliver udfordret af livet, der lærer man at tænke logisk. Så han siger både, man kan ikke lære at tænke logisk i den åndelige verden, og man kan heller ikke få en højere moral i den åndelige verden. Det er alt sammen noget, man skal have her på den fysiske plan. Så jeg må sådan set stort set sige, at jeg må støtte det. Foredragsholderen i det, du sagde der, men dog alligevel, man kan godt komme på sådan lidt åndeligt hospital, når man dør efter nogle laster og nogle sygdomme, og lige komme lidt på ret køl ved hjælp af skytsengelsen, inden man kommer videre i de åndelige verden, og så får man sit paradis, og man får sit ophold, ikke? Så man kan blive født nogenlunde normalt igen, ikke? Ja. Ja. Ja, det er der helt afgjort. Ja. Ja, det er en konsekvens, ja. Det er det. Martinus er ikke gået sådan meget i detalje, men jeg har hørt så mange andre sige, hvis man... Altså sådan lidt, også lidt omvendt, altså nu har jeg været meget inde på, altså de der, hvis man ødelægger en struktur i de åndelige legemer, så bliver man også født med en tilsvarende skade i den åndelige struktur. Men lidt, ligesom det der med videnskabsmanden, hvis han nu har hugget halen af musen, så kan han selv blive født med en hale. Og jeg tror faktisk nok, Martinus et sted har været inde på, at hvis man har været en hvid slavepisker, så kan han eventuelt godt selv i næste liv blive født som sort. For selv at skal udsættes for det apartheid, som man har påført en anden. Ikke? Så jeg tror også nogle gange, man kan sige, at det kan være sådan, altså, sådan hvad skal man sige, lidt mere karmiske, lidt mere skæbnemæssige forhold. Altså, jeg ved det ikke, jeg kan ikke sige det med sikkerhed, men muligvis kan det også være, hvis man har blindet andre folk i tidligere liv. Det har man jo tit i gamle dage med at stikke øjne ud på folk, ikke? At det kan eventuelt også være en skæbnemæssig årsag til, at man bliver født. Jeg har selv fået en røverhistorie engang, men det var en gang, jeg var i USA og holdt foredrag, og så fik jeg hornhindebetændelse. Og så boede jeg hos sådan en vidt løftig UFO-mand og så videre. Han var psykisk, og så spurgte jeg ham. Ja, men han kunne se, at jeg havde været løjtnant nede i Hessen i 1700-tallet, og sådan og sådan og sådan. Og så var der nogle af mine folk, som var kommet til at stikke øjet ud på en uskyldig kvinde, og det burde jeg have forhindret som løjtnant og sådan og så. Og det var derfor, at jeg havde hornhindebetændelse. Jamen altså, jeg siger, jeg ved det ikke, men jeg altså... Det var bare det, du sagde, det der med øjet, ikke? Det var jo også interessant. Før jeg tog det over, så spurgte de i rejsebyrået, vil du have en forsikring? Ah, tænkte jeg, plejer ikke at blive syg. Nej, det tror jeg ikke. Jamen, er du klar over, altså bare lige at få en konsultation? Det kan koste 500 kr. Nej, så sagde hun, bare man får en lille sten i øjet, så kan det koste 500 kr. At gå til øjenlæge. Ej, det vil jeg alligevel ikke have. Men så fik jeg betændelse i øjet og måtte gå til øjenlægen. Og der kostede det $50, og det var dengang, dollar kostede 10 kroner. Så det kostede alligevel 500 kr. At få den der lille en der i øjet. Ja, og nu er jeg ved at snakke om mig selv. Så har jeg læst i Louise Hayes bog, hvordan det dog kan være, at jeg får det der hornhindebetændelse. Og hun skriver, det er ikke engang vrede, det er ekstrem vrede. Så vi skal ikke tro, at jeg er nogen helgen, fordi jeg står her og holder foredrag om kosmologien. Men så er jeg sådan kom, det var bare det, nu spurgte det til, hvis man var lidt blind på det ene øje, eller havde lidt med øjet. Så nu har jeg sådan givet lidt forskellige muligheder. Men Louise Hay er jo øvrigt inde på, at hvis man får grå stær og sådan noget, ikke også, så er det fordi, man ikke ser på fremtiden med glæde.
Altså det kan ligefrem være nogle ting, man vil ikke se det, man vil ikke se fremtiden. Og så er det altså hendes teori, at det faktisk kan give en svækkelse i synsevnen, ikke? Fordi man ikke har lyst til at se på fremtiden. Så det er klart, at der kan være mange årsager. Men altså man kan sige, at der er en årsag til enhver svækkelse, til enhver styrke, til enhver stærk side, til hver en dyd, til hver en last. Der er der altså en årsag. Og Martinus siger, at vi bliver genfødt præcis med hver en lille dyd og hver en lille last, som vi har skabt i tidligere liv. Så det er altså en 100% konsekvens i det, og det er simpelthen erfaringens vej. Ja? Hvordan ser du på lidelsen demens? Og er det noget også, der forsvinder, når, når man dør, eller hvordan? Ja. Jo, så bliver man jo født normalt igen. Men igen, altså Martinus gik ikke ind i de detaljerede årsager til sygdommene. Men der, og han siger, at når læger i fremtiden får kosmiske glimte, det kan også være noget ret med Louise Hay eller sådan nogle andre mere åndelige, for så kan de komme ind på det. Men jeg har sådan, måske sådan, jeg ved ikke, to bud på det. Jeg ved ikke, om det gælder, men Martinus siger, hvis man de organer, man bruger, dem holder man ved lige. Og hvis der er nogle organer, man ikke bruger, så degenererer de lidt. Så det kan være, man ikke har brugt sit hoved rigtigt, eller som man skulle. Men jeg ved, at der findes videnskabelige undersøgelser. Man har lavet en psykologisk profil af mennesker. Og der er man altså på bred spektret basis på videnskabeligt kommet til at inddele mennesker i fire typer A, B, C, D. Og type A, det er mennesker, som er meget koleriske, meget vrede og udadvendte. Og de får altså tit noget med hjert- og karsygdomme, og altså de er sådan lidt mere eksplosive. Jeg kan ikke lige huske de andre, men det har altså noget at gøre med hjert- og karsygdomme. Så var der nogen, de var meget bitre og sure og nederen af, og de kunne ikke tilgive, at de gravede i fortiden osv. Og de fik meget tit kræft. Det var engang, det var nogen, de endda kritiserede undersøgelsen. De fulgte 10.000 mennesker, som havde dispositioner for kræft ved at tilhøre den der introverte følelsesmæssige type. Og inden de 10 år var gået, var halvdelen af dem døde af kræft. Og så er der nogen, der synes, at forskerne burde have advaret dem. Men de gjorde ingenting, altså de observerede bare. Og så kom jeg så til det, jeg vil sige. Så var der en type C. Det var mennesker, som overbelastede deres nervesystem. Og det var mennesker, som var meget flittige og meget omhyggelige. Og de var altså, de kunne aldrig sige nej. De arbejdede. De ville hellere gøre gavn og nytte med deres arbejde, end at nyde livet og tilværelsen. Og de var ret stive og ubøjelige og meget autoritære, meget, meget lidt fleksible. Og de fik udbredt sygdom på hjerne og nerver. Og jeg kunne måske gætte altså også, at demens går med i den gruppe der. Så muligvis kan det være mennesker, som har været meget optaget af hele livet, og lave praktiske formål og nyttige formål, og ikke har kunnet hengive sig til at nyde livet, og synes, at livet var dejligt. Og jeg har selvfølgelig sådan lidt af en snær, fordi hvis jeg skulle nyde naturen, så skal jeg jo helst have en cykelcomputer på, for at se, hvor langt jeg har cyklet, og hvor hurtigt jeg har cyklet. Og nogen, når de skulle jo gå en tur, de skal helst have ur på og skridttæller, for at se, hvor lang tid de har taget om ruten. Og, så det er altså sådan et eller andet med at være overdreven, pligtopfyldende, men hele tiden er optaget af at arbejde og gøre nytte osv., så kan det også være noget, som på en eller anden måde overbelaster nervesystemet. Men grundlæggende, siger Martinus, al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Men det er ikke bare mangel på kærlighed til mennesker, det er også mangel på kærlighed til organerne og cellerne. Kroppen skal også have sin hvile, og man skal også nyde tingene osv. Så derfor kan der også godt være nogen, som faktisk hele livet kører sig selv for hårdt, ved at ligesom at nogle gange kan det også være, fordi man tager afstand fra sine følelser, ved ikke at blive en alkoholik, men en workaholic. Altså at man kan dulme følelserne på forskellige måder. Dels med droger og stoffer, men nogle gange kan man også dulme følelserne med overdreven arbejde. Men det giver jo også til gengæld en slags overbelastning. Men altså, for at sige det kort, altså Martinus er ikke gået ind i at give nogen specifik årsag til demens for eksempel. Men han har tegnet nogle symboler og arbejdet med det, vi er ved at udgive. Her om et års tid kommer der en ny symbolbog af Martinus. Det hedder Det evige verdensbillede bind 5. Og der kommer han til den kosmiske årsag til alle sygdomme. Og der forklarer han så ud fra sin kosmologi, hvordan man har noget instinktenergi, noget tyngdenergi, noget følelsesenergi, intelligensenergi, intuitionsenergi og hukommelsesenergi. Han taler om 6 grundenergiformer. Og de kan blive blandet på forskellige måder, og det er næsten ingen grænser for, hvordan man kan blande dem forkert ind forskellige steder. Og til hver specifik sygdom svarer der en specifik tankefejl. Så
jeg ved ikke, langt hen ad vejen synes jeg, det lyder meget rigtigt, det Louise Hay har sagt i sin bog Helbred dig selv. Men princippet er rigtigt, det hun siger. Her har vi en kolonne med sygdom og symptom. Her har vi en kolonne med tankefejlen. Og her har vi en kolonne med, hvordan det skal rettes op. Sådan ser Martinus også på det. Og der kan det være, at man kunne konsultere sådan en bog eller sådan en liste, for at se, hvad det mindst skulle komme af. Ikke? Men generelt siger Martinus, jamen det, der så giver sundhed, det er at praktisere næste kærlighed. Det er også at være glad og taknemmelig for tilværelsen. Så den der type D, det var mennesker, som var glade og afslappede og sociale, og de var ikke vrede, og de var ikke nag, og så videre, og de havde stort set ingen sygdom. Ikke? Men det var stort set mennesker, som var glade, lykkelige, tilfredse, taknemmelige for tilværelsen og så videre. Det gav en enorm sundhed. Og det lægger Martinus også meget vægt på. Normalt plejer han altid, når han taler om kosmiske glimt. Det får man, når man er human og kærlig. Så får man kosmiske glimt. Men det er også en artikel, hvor han er inde på, at længere ude i fremtiden, så får menneskene rent faktisk en bedre skæbne, end de har i dag. De udvikler sig. De får en god skæbne. Og til sidst, så har de det så godt, så de tænker på sig selv. Nej, hvor er livet dog dejligt. Hvor har jeg det egentlig godt? Jeg bor i et dejligt land. Har nogle dejlige familiemedlemmer og gode venner. Og hvor er det dejligt? Og så føler de trang til at takke. Og så lige, ja, de tror ikke på Gud eller sådan, men hvor? Men til sidst, så kommer de alligevel på, at de takker livet for, at de har det så godt. Og så siger han, og det er den begyndende kosmiske bevidsthed, ikke? Så det at få kosmiske glimt og få kosmisk bevidsthed, handler også om glæde ved livet og taknemmelighed over livet, ikke? Så det er ikke bare altid det, man skal anstrenge sig, man skal leve sundt, og man skal være moralsk og kærlig, ikke? Martinus taler om, at vi er udsat for livets direkte tale. Livet underviser os. Og der bruger han så de her fire udtryk. Det er, livets direkte tale er udtryk for undervisning og opdragelse. Det er sådan den hårde bid. Men livets direkte tale til os, det er også kærlighed og underholdning. Ikke? Og det kommer fra den samme kilde. Jeg mener også, at vi kan forbedre vores karma, så vi ikke får de samme ting næste gang, vi indfører. Ja, og hver sekund, kan, så kan vi med til at sende noget nyt ud, ja, som i den grad vil ændre vores skæbne i fremtiden. Og det er en smuk tanke. Ja, det kan være, at vi vil komme til vejs ende. Tak for i dag. Tak for interessen. Ja.